Hvad laver I? I to? Hej! Kan I kysse hinanden? Hvad? Det er så at tage forskud på fastelavn, det her. Vi har 2 Spiderman i huset. Ja, hvad så? Mamma, fuck. Hej, Mads. I er nogle farlige Spiderman. Prøv lige at gå ud til far. Han er ude i bryggerset. Her, Mads.